Hej. Ofte bruger vi negative affirmationer på en negativ måde. Vi fortæller os selv, at vi er syge, at vi er bange, fattige eller ubrugelige. Og hver gang vi tænker disse tanker eller får dem at vide, så tror vi på det. Og de her negative tanker, de kan fæste sig og påvirke, hvad der sker i vores liv. Heldigvis så er det muligt at træne vores tanker ved at bruge positive affirmationer. De positive tanker vil med tiden fæstne sig i vores sind og blive en del af vores virkelighed, når vi med tiden tror på dem. Om lidt vil du høre nogle vidunderlige, stærke affirmationer. Når du hører dem, så gentag dem, enten for dig selv, i dit indre, eller sig dem højt, hvis det er muligt. Som du siger affirmationerne, så forestil dig, at det er helt sandt, og forestil dig, at det allerede er i dit liv. Mærk den positive virkning, det har på dig, som du gentager ordene. Vær afslappet med dem, og tillad dem at påvirke dine tanker, og lad dem blive en del af dig. Jeg anbefaler, at du bruger positive affirmationer dagligt, så du kan træne dine tanker i at tænke positivt. Okay, lad os begynde. Jeg står i et univers af muligheder. Jeg står i et univers af muligheder. Jeg tiltrækker gode ting ind i mit liv. Jeg tiltrækker gode ting ind i mit liv. Jeg tiltrækker overflod. Jeg tiltrækker overflod. Jeg tiltrækker sunde forhold ind i mit liv. Jeg tiltrækker sunde forhold ind i mit liv. Mit liv har en positiv indvirkning på verden. Mit liv har en positiv indvirkning på verden. Jeg har en fantastisk styrke inde i mig. Jeg har en fantastisk styrke inde i mig. Jeg er venlig og tiltrækker venlighed ind i mit liv. Jeg er venlig og tiltrækker venlighed ind i mit liv. Jeg sover fredfyldt og vågner frisk og veludhvilet. Jeg sover fredfyldt og vågner frisk og veludhvilet. Smukke ting kommer ind i mit liv. Smukke ting kommer ind i mit liv. Jeg følger mine drømme med passion og sikkerhed. Jeg følger mine drømme med passion og sikkerhed. Jeg elsker og værdsætter mig selv. Jeg elsker og værdsætter mig selv. Jeg ser mig selv som smuk, værdifuld og venlig. Jeg ser mig selv som smuk, værdifuld og venlig. Jeg værdsætter mig selv højt. Jeg værdsætter mig selv højt. Jeg lever i den tro, at gode ting altid er på vej ind i mit liv. Jeg lever i den tro, at gode ting altid er på vej ind i mit liv. Jeg tror på, at gode ting vil ske for mig. Jeg tror på, at gode ting vil ske for mig. Jeg er ikke min fortid, og jeg skaber min egen fremtid. Jeg er ikke min fortid, og jeg skaber min egen fremtid. Jeg er god nok.
Jeg er mere end god nok. Jeg er god nok. Jeg er meget mere end god nok. Jeg er taknemmelig over mit liv. Jeg er taknemmelig over mit liv. Jeg er talentfuld. Jeg er talentfuld. Svarene er altid foran mig, også selvom jeg ikke altid kan se det. Svarene er altid foran mig, også selvom jeg ikke altid kan se det. Jeg har tiltro til mig selv. Jeg har tiltro til mig selv. Jeg er værdig. Jeg er værdig. Jeg følger min selvtillid vokser dagligt. Jeg føler min selvtillid vokser dagligt. Jeg praktiserer selvhjælp med kærlighed. Jeg praktiserer selvhjælp med kærlighed. Jeg er sikker, og alt skal nok gå godt. Jeg er sikker, og alt skal nok gå godt. Jeg er positiv. Jeg er positiv. Min krop, sind og ånd heler hver eneste dag. Min krop, sind og ånd heler hver eneste dag. Jeg ser det smukke i andre mennesker og i verden. Jeg ser det smukke i andre mennesker og i verden. Jeg ser det smukke i mig selv. Jeg ser det smukke i mig selv. Jeg giver mig selv egenomsorg hver dag. Jeg giver mig selv egenomsorg hver dag. Jeg er talentfuld og opdager hele tiden nye ting, jeg er dygtig til. Jeg er talentfuld og opdager hele tiden nye ting, jeg er dygtig til. Jeg konstruerer et smukt og et vidunderligt liv for mig selv. Jeg konstruerer et smukt og vidunderligt liv for mig selv. Jeg er taknemmelig. Jeg er taknemmelig. Jeg opbygger mit selvværd hver eneste dag. Jeg opbygger mit selvværd hver eneste dag. Jeg tiltrækker godt helbred, kærlighed og overflod ind i mit liv. Jeg tiltrækker godt helbred, kærlighed og overflod ind i mit liv.